Senator Joseph McCarthy hævdede at have en liste over 205 kommunister i Udenrigsministeriet, som ville undergrave den amerikanske regering. Dette resulterede i en generel mistro, og en heksejagt på kommunister blev sat i gang. Mange blev uretmæssigt anklaget, og en anklage kunne få fatale følger. Den kolde krig kan siges at begynde den 12. marts 1947, da præsident Harry S. Truman erklærer grundprincipperne for en helt ny amerikansk udenrigspolitik, den såkaldte Truman-doktrin. Foruden at bekæmpe kommunismen inden for landets grænser, var doktrinen også et forsøg på at undgå, at kommunismen spredte sig i resten af verden. Via den såkaldte inddæmningspolitik, som bestod af både krigsaktioner som i Korea og Vietnam, og nødhjælpsaktioner i lande som Tyrkiet og Grækenland, fik man sat en stopper for den dominoeffekt af kommunismens spredning på verdensplan, som kunne få fatale følger for USA. Den 22. til 28. oktober 1962 spidsede konflikten til, og verden holdt vejret, da amerikanske luftfotos viste nyopstillede sovjetiske missiler på Cuba. Selvom Sovjetunionens daværende leder Nikita Khrushchev forsikrede om, at der var tale om defensive våben, var der fra amerikansk side ingen tvivl om, at missilerne måtte fjernes. I 6 nervepirrende dage udspillede der sig en magtkamp af dimensioner, samtidig med at alle for enhver pris forsøgte at undgå den ultimative katastrofe, en atomkrig. Vietnamkrigen er et eksempel på, at den kolde krig alligevel blev varm. USA's motiv for at engagere sig militært i Vietnam var inddæmningspolitikkens logik, at man skulle stoppe kommunismen og inddæmme den, så den ikke spredte sig.